Markedsanalyse for Rema 1000. For at forbedre salget i Rema 1000 ved hjælp af nethandel, har vi valgt at lave en markedsanalyse, hvor vi ønsker at undersøge markedets holdning til online shopping og hvilke tendenser der er i samfundet. Vi ønsker også at undersøge, om der er potentiale i online shopping for dagligvarer. På Statistikbanken har vi fundet informationer om unges indkøb af dagligvarer, og det er unge mellem 16 og 19 år. Og der kan man så se fra 2008 til 2015 er den steget fra 4% til 7%. Vi har valgt at gennemføre analysen ved at lave en kvantitativ undersøgelse ved hjælp af et spørgeskema. Spørgeskemaet indeholder meget lukkede spørgsmål, hvilket gør det til en kvantitativ undersøgelse. Den kvantitative undersøgelse viser den generelle tendens blandt unge under 20 år. Dataindsamlingsmetoden, som er vores spørgeskema, er valgt, da det er den bedste måde at vise den generelle tendens af et udsnit af mennesker. I det her tilfælde var vi interesseret i unge under 20 års brug af internethandel. Vi har valgt at skrue vores spørgeskema sammen ved at stille nogle indledende spørgsmål, der belyser hvilken baggrund respondenterne har, om de er mænd, kvinder og hvilken aldersgruppe de har. Bagefter har vi stillet spørgsmål vedrørende, hvor mange personer der er i hver husstand, så vi måske kunne analyseres frem til, om der var en sammenhæng mellem antal personer i husstanden og interessen for internethandel. Eller andre sammenhænge, som f.eks. om designet af nethandelens hjemmeside ville forbedre salget for Rema 1000. I vores spørgeskema havde vi 23 respondenter. Baggrunden for vores respondenter er næsten ligeligt fordelt. Der er 56%, der har svaret af kvinder, og 44% af mænd. Størstedelen er i alderen 16 til 18 år, altså 82% af vores respondenter. Der er faktisk kun én, der har prøvet at handle dagligvarer på nettet. Det var i Superbest. De fleste de har egentlig tillid til at handle på internettet. Det der er 82,6%. Og i gennemsnit er de 4 i husstanden. Og de handler ind 2 til 4 gange om ugen. Altså en generelle tendens. De fleste de foretrækker også at handle i den fysiske butik, hele 82,6%. Og hjemmesidens design har stor betydning for respondenternes køb. Hele 87% mener, at hjemmesidens design har stor betydning. Interessen for, at Rema 1000 fik en webshop er meget blandet, men de fleste er ikke særlig interesserede. Lidt under halvdelen er faktisk interesseret i at handle i Rema 1000 webshop, så der er faktisk et lille potentielt marked. Den generelle tendens er, at Rema 1000's webshop skulle have en ekstraordinær service, hvis den skulle tiltrække kunder. 19 ud af 23 svarede ja til, at de foretrækker den fysiske butik, og det vil sige, at markedet er i opstartsperioden til, at dagligvarehandlen skal stige markant. Og lige så snart e-handel af dagligvarer på internettet bliver optimeret, vil kundemængden også stige. Trælse oplevelser som ikke at kunne finde varen, udsolgte varer og for lange køer, det kan løses ved hjælp af e-handel, da kunderne kan finde varerne i ro hjemmefra og få varerne tilsendt til deres egen adresse. Konceptet fra Matas, som Hæsehus har udviklet, skal Rema 1000 også tage i brug. Det med, at varerne kan de bestille derhjemmefra, og så gå ned i Rema 1000 og hente alle deres varer. Potentiale til at handle dagligvarer på nettet er der, da den generelle tendens viser, at folk faktisk har tillid til internethandel. For at perspektivere til Q, så har de et meget større varesortiment, hvilket Rema 1000 også kan få, hvis de indfører e-handel. For at videreudvikle for Q, skulle de lave sådan, at indkøbslisten kunne blive leveret. Inde på Kvickly's hjemmeside kunne man
lave en indkøbsliste og sende den på sms, hvilket man skal kunne på Rema 1000 hjemmeside også, men den skal bare kunne leveres til deres private adresse. Så skal de blive meget inspireret af Superbrugsen og Kvickly, da respondenterne for vores spørgeskema egentlig var meget interesseret i internethandel, men foretrækte den fysiske butik. Så derfor bliver deres indkøbsliste var rigtig god at bruge for Rema 1000, da de lige pludselig skulle sidde i ro og mag derhjemme og lave deres indkøbsliste, og så tage ned i butikken og hente alle deres varer. Rema skulle også have en sms-funktion, hvilket Kvickly ikke har, og sms-funktionen er meget mere service-minded, da de fleste folk har deres iPhone på sig, når de er ude at handle. Og det vil selvfølgelig ske flere glade kunder. Vores anbefaling til Rema 1000 er, at de skal benytte sig af e-handel, da de skal følge med tiden. E-handelen har været stødt stigende de sidste år, og forventes stadig at vokse. Selvfølgelig nogle produktgrupper mere end andre. Konkurrenter som Irma, der allerede benytter sig af e-handel, skal Rema 1000 også kunne konkurrere med. Nem.com leverer varer for 4 kroner, hvilket kan være svært at konkurrere med, men det skal Rema 1000 også indse. Kunderne har fået flere præferencer, de har fået flere krav til dagligvarehandel. Indkøbet skal altså gå hurtigt, så det er tidsvarende. Nogle kunder er fuldtidsansat, har en familie og fritidsinteresser, de skal passe. Derfor er markedet med e-handel potentielt. Familier, der bor langt væk fra indkøbsmuligheder, vil spare meget tid og kræfter på indkøb, hvis deres indkøbsbod stod lige ude foran deres hoveddør. Med e-handel er det altså meget lettere at lave et madbudget, da varerne fra tilbudsavisen kan direkte lægges i indkøbskoden på webshoppen. Hvis Rema 1000 gjorde det muligt at bestille varerne på nettet og angive afhentningstidspunkt, ville kunderne kunne spare rigtig meget tid og mange penge. Også internationalisering spiller en stor rolle i e-handel, er salget for Rema 1000, da antallet af udenlandske virksomheder i Danmark er vokset, og stadig flere varer importeres til de danske husstande via e-handel. I takt med at e-handel udgør en stadig større andel af det samlede salg, forventes internationalisering at spille en endnu større rolle fremadrettet. Også digitaliseringen, internet og kommunikationsteknologi har udviklet sig hurtigt de seneste årtier. Det har altså bragt nye muligheder til detailhandlen med sig, som kan være med til at øge produktiviteten og salget i detailhandlen.